Hvad så sammen? Velkommen til vloggen i dag. I dag skal jeg ud og se fodbold. Derudad på MTH Arena, FC Midtjylland møder SønderjyskE i sidste runde af grundspillet. SønderjyskE har ingenting at spille for. Sådan, de skal spille grundspil omkring nedrykningskampen, mens Midtjylland helst gerne skal bruge en sejr for at hænge på FC København i toppen. Vi smutter det ud af nu, og så ser vi, hvordan kampen den kommer til at forløbe. Efter 4 minutter. Hvor fanden? Men nu er foran i Telia Parken. Det er 12,5 minutter. Og frisk bak til mig. Men traditioner er ikke. Ja, det er ikke
godt, men halvlej lidt. Ja, det var bare pause, når jeg er tilbage, når jeg er halvlej. Ja, så skal vi til at starte anden halvlej. Spilleren er kommet på banen, som vi kan se her. Så vi håber, hvor Midtjylland tager sejren her. Ja, nu må vi se, om de gør det. Så er vi i gang med anden halvlej. Og det er Midtjylland, de kommer fra. Midtjylland, de vinder 2-1 over Sønderjyske og holder fast i FCK i toppen. Det blev lidt for nervepirrende i forhold til, hvad jeg lige regnede med. Jeg er lige blevet stoppet en eller anden fag, men nu må jeg ikke have mit kamera med herind. Ja. Men tusind tak, fordi I så med på jeres blog. Like, subscribe, så skal I, når der kommer ind i videoen. Hej.